Hvis du skal tale og fortælle om energiomsætning, så er det selvfølgelig relevant at lægge ud med at snakke om de forskellige former for energi, der findes. Det kunne være potentiel og kinetisk energi, som vi tilsammen kalder mekanisk energi. Det kunne være elektrisk energi, kemisk energi, kerneenergi, termisk energi, strålingsenergi. Og alle de her energiformer kan man selvfølgelig lige forklare lidt, hvad det går ud på. Så er det selvfølgelig også relevant at snakke om enheder, enheden for energi og for effekt. Og selvfølgelig også en god idé at definere effekt ud fra tid og energi. Og det kan være en god idé at snakke om energikvalitet, som jo er en måde at rangordne de forskellige former for energi på, alt efter hvor nemt det er at få nytte ud af de forskellige energiformer. For eksempel er det ret svært at få nytte ud af termisk energi, mens det er ret let at få nytte ud af potentiel energi eller elektrisk energi for den sags skyld. Og med nytte, der mener man altså, hvor meget arbejde kan man få produceret af en given mængde energi, hvis den er på den form, eller den form, eller den form. For eksempel, hvis jeg gerne vil have løftet en spand med kul op fra en mineskakt, så er det er ret nemt, hvis jeg har noget potentiel energi, det vil sige, at jeg har måske et lod eller et eller andet, der hænger heroppe. Så skal jeg sådan set bare forbinde de to med en snor og en trisse, og så kan løjet trække kullet op. Hvis jeg har kinetisk energi, f.eks. i form af et svinghjul, der står og snorer, så kan jeg også rimelig nemt forbinde snoren til det hjul, og så vil den trække kullet op. Men hvis jeg har en kop varm kaffe, så er det lidt sværere at få den konverteret til det stykke arbejde, der skal til at få den her spand trukket op. Det kan måske lade sig gøre, hvis jeg formår at omsætte varmen til noget damp, som kan drive en turbine osv. Men det kræver faktisk, at det er noget ret varm kaffe, jeg har i forhold til omgivelserne. Ellers så vil turbinen ikke dreje rundt. Hvis kaffen kun er 25 grader varm, så er det nok svært at få en turbine til at dreje, hvis der i øvrigt er måske 23 grader herude. Og så er det sådan set lige meget, hvor meget kaffe jeg har ved 25 graders varme. Som jeg har en kæmpe balje af det, og det vil sige, at i virkeligheden har jeg masser af termisk energi. Det er bare ved lav temperatur, og derfor er det meget svært at udnytte. Har jeg noget kemisk energi, så kan jeg måske brænde kul af, for eksempel, og dermed drive en motor, som så kan trække kullet op, den her spand op af mineskakken. Så det er også der med at gøre elektrisk energi, der kan jeg sætte en elmotor til. Så de her energiformer her er relativt nemmere at få nytte ud af, mens termisk energi er meget svær. I den her sammenhæng bliver det selvfølgelig også interessant at tale om nyttevirkning, som jo er et begreb, vi har defineret for at udtrykke, hvor stor en del, hvor mange procent af vores energi får vi faktisk nytte ud af. For eksempel, hvis jeg sætter en elmotor til at trække den her spand op, så skal jeg tilføre noget elektrisk energi, som så bliver omsat til kinetisk og potentiel energi i sidste ende. Og den mængde energi, der bliver omsat, totalt set, den skriver jeg hernede. Og den energi, jeg har fået nytte ud af, det vil så svare til, hvor meget har den her spands potentielle energi vokset, når den er blevet løftet op. Det vil altid være mindre, end det, jeg totalt set har fået omsat. Men spørgsmålet er, hvor meget mindre. Altså, jo større den her op er, jo større en procentdel har jeg fået nytte ud af. Og jo større er nyttevirkningen så. Det gælder om at få så stor en nyttevirkning som muligt. Fordi så er der så lille et spild som muligt. Og spildet, det er altid varme. Stort set altid varme. Det kan også være meget interessant at tale om, at energien er bevaret i nogle systemer under visse omstændigheder. Og her har vi jo i det her kursus kigget på to forskellige eksempler på det. Det ene har været mekanisk energibevarelse. Det var, når vi lod en bold falde i jordens tyngdefelt, så var den mekaniske energi næsten bevaret, hvis vi ellers så bort fra luftmodstand. Mekanisk energi bevægede sig fra potentiel til kinetisk energi under faldet, men hvis vi tager de to samlet set, så ændrede den sig ikke. Det andet eksempel, det har været termisk energi, vi har bevaret.
nemlig i vores kalorimetriforsøg, hvor vi smeltede is i sådan et en kalorimeterskål her, og den var isoleret, sådan så varmen ikke kunne slippe ud, eller i hvert fald havde svært ved at slippe ud. Så det var altid tilnærmelser til bevarelse, men altså, så godt vi nu kunne, så forsøgte vi at bevare den termiske energi herinde. Det der kunne ske, det var, at varmen bevægede sig fra vandet og ind i isen, eller fra vandet og ind i vores nøglebund, eller hvad det nu var, vi prøvede at varme op. Men altså ikke ud af systemet, så samlet set, så var det her systems termiske energi bevaret. Lige med hensyn til nyttevirkningen, den kan man altså definere fra alle mulige energiomsætningsprocesser. Det kan være for eksempel en motor, der har en nyttevirkning. Altså den udnytter kun en vis procentdel af den energi, den bliver tilført. Man kan også tale om en glødepæres nyttevirkning. Hvis vi nu definerer nytten som den lysenergi, der kommer ud, det er nyttevirkningen, mens den varme, som glødepæren producerer, det er spild. Ja, så vil det vise sig, at sådan en glødepære, den har måske kun en nyttevirkning på 15% eller sådan noget. Det meste af det går altså til varme, og en lille procentdel af det bliver til lys. Og da det lys, vi gerne vil have, så vil det være nytteenergien, mens den totale omsatte energi, for eksempel 40 watt gange den tid, vi nu har den tændt, den vil være meget større end den mængde lysenergi, vi får ud. I daglig tale taler vi om, at vi har et energiforbrug, hvilket egentlig lyder lidt fjollet, for vi regner med, at den samlede energi i universet, den er konstant. Så hvordan kan man så forbruge energi? Det kan man heller ikke. Man kan omsætte det, og det vi typisk gør, det er, at vi omsætter høj kvalitetsenergi til lav kvalitetsenergi. Og det kan, så det, der slipper op, kan man sige, eller det, som der bliver mindre af, det er høj kvalitetsenergi. Men den samlede energi er bevaret. Der er bare mindre og mindre højkvalitetsenergi tilbage, og mere og mere lavkvalitetsenergi. Så har vi jo selvfølgelig lavet en række forsøg. Især forsøget om nyttevirkning er selvfølgelig relevant her. Men man kan også omtale nogle af de andre forsøg, vi har lavet med energi. Det kunne være mekanisk energibevarelse med bolden, der falder. Det kan også være nogle af de termiske energiforsøg, vi har lavet med varmekapaciteten for et eller andet metal, eller smeltevarmen, den specifikke smeltevarme for is for eksempel. Det ville man også kunne nævne inden under det her emne. Du er selvfølgelig velkommen til at nævne andre ting i dem, jeg har nævnt her, og du behøver ikke nævne tingene i den rækkefølge, som jeg har sagt her, men det her er i hvert fald begreber, som er relevante inden for emnet, og som vi med stor sandsynlighed kommer til at snakke om. God arbejdsløst.